ungdomskor til Roskilde by, fordi at vi kunne se, at der ikke var så mange. Så det er jo vores bud på et rytmisk ungdomskor, og det synes vi bare. Jeg synes, det er mega fedt at synge i Det Vælvede. Det er et mega fedt fællesskab, vi har her i koret, og så er det også bare mega nice at kunne udvikle sin egen sangstemme, samtidig med, at man ligesom lærer at lytte til alle de andre. Jamen, jeg synes, det er super sjovt at starte op samtidig med koret, og det har bare været enormt fedt at være med til det. Det går og glæder mig til det i løbet af ugen. Det er bare virkelig fedt. Ja, men kom og syng med mig. This is me, the God, 'cause here I come.